i den her video, der skal vi se på, hvordan man tager kvadratroden af et regnestykke. Så jeg laver lige tre regnestykker og tager kvadratroden for at vise, hvordan man gør. Først har vi et regnestykke, der kan se sådan her ud. 4 plus 5. Og jeg skal tage kvadratroden af det. Det gør jeg ved først at regne stykket ud, og det bliver 9, og jeg skulle jo tage kvadratroden af det, og kvadratroden 9, det er 3. Et andet regnestykke kunne se sådan her ud, 16 minus 7, og jeg skal finde kvadratroden af det. Det første jeg gør, det er, at jeg regner stykket ud, og 16 minus 7, det er 9, og så husker jeg at tage kvadratroden af det. Og kvadratroden 9, det er jo 3. Det sidste eksempel, det kunne være et, som ser sådan her ud. 4 gange 4 plus 3 gange 3. Og så skal jeg jo tage kvadratroden af det. Igen, jeg regner stykket ud. 4 gange 4, det er 16. 3 gange 3, det er 9, og så skal jeg kigge det sammen, men jeg skal stadigvæk tage kvadratroden af det. Så må jeg jo gøre det hele en gang til, lave regnestykket, 16 plus 9, det er 25, og jeg husker at lave kvadratrodstegnet, og kvadratroden er 25, det er 5.